Hej og velkommen til en ny kanal her på videoen, hvor jeg i dag skal lave 2 lette clean and simple kort. Jeg starter med at tage et stykke masking tape, som jeg river over på midten i lidt takkede figurer. Man ville også sagtens skulle bruge nogle figursakse eller rive det midt over, eller hvad man nu skulle have lyst til. Jeg sætter det lidt for skudt af hinanden, det kan du se lige om lidt, og jeg sætter det lidt for skudt af hinanden for ligesom at lave lidt sjov på midten af kortet. Du bestemmer helt selv, hvor tykt eller hvor tyndt stykket midt på kortet skal være. Ude i den ene side, der dækker tapen ikke helt, og det er derfor, jeg sætter magneten fast på min Make Art Station, som jeg allerede har taget frem her. Jeg tager noget Selvage patina i Distress Oxide, og så bruger jeg de her små mini blending brushes fra Love to Stamp. De er fantastiske til at bruge, når man bruger stencils, som jeg gør lige om lidt. Men de er fantastiske til at blende, og jeg synes faktisk, de er bedre end de andre børster, man normalt bruger til at arbejde med sværter. Den bruger jeg også stadigvæk nogle gange, men til sådan noget sværtearbejde her, der er jeg rigtig glad for at bruge de her små børster. Man skal passe på, at man ikke rammer ved siden af, når tapen ikke dækker det hele. Når jeg har lavet kortet færdigt, vil du kunne se, at der er kommet en lille smule blå nede ved bunden. Stencilen her, den er fra Nelle Snelle, og jeg gør, hvad jeg kan for at sætte den så godt fast med magneter, så jeg får strukket den ud, så der ikke kommer for meget luft nedenunder. Og det er derfor, jeg bruger min Make Art Station. Det er for, at jeg kan bruge magneterne. Der er kommet nogle andre værktøjer på markedet, men jeg holder fast i den her. Kitsch Flamingo, også i Distress Oxides, kommer til at være farven. Jeg kommer oven på den blå. Den turkis er den jo nok nærmere. I stedet for at køre rundt med børsten, som jeg gjorde før, så bruger jeg de lange malestrøg her. Det gør jeg for at passe på min stencil, og passe på, at jeg ikke kommer til at male ind under os, fordi jeg kender mig selv, jeg er lidt kluntet, så jeg kunne godt forestille mig, at jeg kommer til at male ind under stencilen, og så kommer den jo ikke rigtig til sin ret. Så er det tid til, at stencilen og maskingtapen skal fjernes. Et øjeblik, som jeg altid elsker. Og jeg elsker det udtryk, man får frem, og jeg elsker, at man kan se, hvad der er kommet ud af det. Jeg overvejer lidt, om jeg skal gemme maskingtapen til det næste kort, men jeg beslutter mig for alligevel at tage noget nyt. Jeg vil være bange for, at farven kommer til at smitte for meget af, så det ikke bliver så rent. Der peger jeg lige på den der lille plet, der er. Nej, det er ikke en stencil, det er en die. Dien her, den er fra Gittes eget design fra Hobbybåden. Og jeg bruger Ranger embossing pulver. Og så limer jeg det udstandsningen, den limer jeg fast med noget bogbinderlim. Det er min foretrukne lim til små dele. De små dots fra Love to Stamp i den hvide farve, der vil jeg lige nogle 3 forskellige størrelser ud, og så sætter jeg det til sidst fast i den ene hjørne nede i kortet. Og så er vi lige om lidt klar til at gå i gang med det næste. Det er dejligt nemt, når man skal sætte sådan nogle dots fast, og man har sådan en lille blyant. Den der er fra Bylene. Ved at lige bruge blyanten, så sidder de fast ude på spidsen af blyanten, så kan man lige komme
den lille dut lim på, som man har brug for. Jeg har tidligere siddet og bakset med pincetter, og der kommer lim ud over det hele. Det fungerer ikke. Det næste kort, der gik der noget galt i min optag på telefonen. Jeg fik ikke lige trykket. Meningen var, at jeg ville gøre det kraftigere i farven i den ene side, og lidt mere utydeligt i den anden side. Det er de samme farver, jeg bruger: Salvage Patina og Kitsch Flamingo. Jeg bruger stadigvæk de lange strøg, når jeg bruger stencilen. For at passe både på stencilen og på min kluntethed. Nu skal vi så se, om det lykkes mig at gøre det mere utydeligt i den ene side. Så farven lidt fader ud i den ene side. Det store øjeblik, hvor masking-tapen skal fjernes, er kommet. Dejen her, den er fra Simple and Basic. Jeg har blot skåret den ud i noget sort karton, og der er ikke gjort mere ved det. Jeg satte det i den side, hvor der var mest farve, for at faktisk skabe en overvægt. Jeg retter den en lille smule op med dutterne fra Love to Stamp. Nogle gange må man godt lege lidt med overvægt, eller om der skal være ligevægt i sin kort. Jeg kan godt lide at udfordre reglerne lidt. De 2 matter, jeg lavede af sort karton, der kom lidt dobbeltklippet tape bagpå. Det gør jeg også på kortbaserne lige om lidt. Og så bliver det sat på med det. Det limer meget, meget godt, det her. Mens vi ser, at jeg kommer tape på, så skal jeg måske lige sige, at videoen er optaget med en voice-over med en brug af en ny mikrofon. Og jeg vil meget gerne høre, hvordan lyden er hos dig. Om den er lav, om den er høj, om det overhovedet fungerer. Jeg vil rigtig gerne høre, hvad din tanke er. Det er den første, jeg optager, og derfor så ved jeg ikke, hvordan indstillingen er. Jeg ved kun, hvordan det er her. Jeg sætter baserne fast på deres mat, og så er jeg klar til at sætte dem fast på kortbaserne bagefter. Jeg håber, at du kunne lide videoen, at jeg har inspireret dig til at lave nogle lette clean and simple kort. Husk endelig at like og subscribe, hvis du kan lide, hvad du ser, og du gerne vil se mere. Og lad mig endelig høre, hvad dine tanker er omkring lyden. Jeg håber, jeg kan lave nogle lives med tiden også igen. Jeg drillede lyden meget sidste gang, og jeg håber lidt, at en ny mikrofon kan afhjælpe det problem. Og her er de færdige kort. Tak for i dag, og til vi ses igen. Pas på dig selv.